en lille solhilsen, en lille kort solhilsen til lige at vække kroppen. Indånding, armene går op over hovedet. Udånding, hænderne ned foran kroppen. Indånding op. Udånding, overkrop, ned over underkrop. Indånding, hænderne går ud foran knæet. Udånding, sænker. Hænderne er nede i gulvet. Venstre ben går langt bagud. Højre justeres, så højre hæl er foran ved højre knæ. Godt stræk ud igennem venstre hæl. Og hvis man synes, det gør for ondt at stå stille, så kan man vippe lige så stille frem og tilbage. Men opmærksomhed på, at højre knæ ikke kommer længere frem end højre hæl. Tag en indånding her, folder højre fod ind under os. Står for en kort stund i planken. Godt stræk ud igennem hælene. Tag en indånding her, og en udånding sænker os ned i knæ, mave og bryst til svinksen. Ligger på underarmene. Trækker underarmene lige så stille ind under os og mærker et godt stræk ned over lænden. Opmærksomhed på ikke at strække for meget i lænden. Det skal være behageligt og ikke være en svinende, brændende fornemmelse. Hvis det er, det spænder for meget, så kan vi sænke lidt ned i vores overkrop. Tag en indånding her. En udånding skubber os tilbage i barnestilling, og en bred barnestilling, hvor knæene går ud til hver sin side, og store tæerne er samlet. Sænker ballerne ned over underbenene. Underbøjer tæerne, og løfter os op i et hundestræk. Og på hundestrækket vandrer vi op i retning af vores hænder. Tag en indånding her. Løfter overkroppen op. Udånding, hænderne ned foran brystet. Og så laver vi det samme til modsatte side.